er vi ude i naturens klasselokale. Vi sidder her med hyggelig afstand, ild i bålet, højt til himlen og fuglene synger. Hvad tænker du på? Jeg tænker, det er perfekt at holde møde ude i naturen. Vores hverdag er fyldt med alle mulige forstyrrelser fra telefoner og computer. Så når vi er herude, så får vi slukket ned for støjen. Vi får stresset lidt af, og vi bliver faktisk meget bedre til at fokusere. Der er forskning, der viser, at når man er ude i naturen, så er man bedre til at komme i den psykologiske tilstand, der hedder flow, hvor man er fuldstændig opslugt af den opgave, man løser. Og det gør man altså nemmere her. Og så synes jeg jo altså også, det at vi sidder omkring et bål, det er jo en urgammel tradition, hvor folk altid har mødtes på den her måde, og det er gode idéer, det er gode historier, og skabt forbindelser mellem hinanden. Så jeg synes simpelthen, det er så hyggeligt at sidde her. Det er det, vi gør.